direction. Så er vi simpelthen hjemme igen her. Det er John Olsen, reporter Monko TV. Og det er simpelthen del 3 i dagens videolog, eller vlog. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, jeg optager. Men det er simpelthen blevet tirsdag den 2. januar. Og min regning er trukket. Jeg har været på netbank, men jeg har været nede ved Fursø, fordi jeg synes, det er så kedeligt at optage video. Min lejlighed hele tiden, så... Så det der var det del 3, men nu skal jeg lige have min tripod på her. Jeg klæder lige billedet tiltet. Og jeg skal prøve alt muligt. Nu skruer jeg tripoden forkert vej på. Jeg kan virkelig ikke se, hvorfor det skal være så stort et problem. Men der er åbenbart altid et stort problem. Jeg kan ikke skrue det her træ. Nu kommer den. Og det var, jeg skulle have skruet det på, før jeg optog. Det vil jeg pleje at tænke over næste gang. Men jeg har simpelthen lige sætte kameraet her. Jeg har lige været uden ved skoldstand. Og kameraet står sikkert tændt. Jeg skal lige have en skraldpose i. Min skraldposeholder er knækket. Så jeg bruger den her grønne lige til at holde posen på plads, så den ikke posen falder af. Men jeg har købt jeg har købt en skraldepositiv. Men jeg fik aldrig fået skruet op. Så. Men hvis der er nogen, der er interesseret, så er det simpelthen min skraldeposeholder, der er knækket. Det er været sådan en metalkant, som er knækket helt af. Nu bruger jeg sådan en poselukker, der er lidt knækket. Jeg bruger lige til at holde, så posen ikke falder af. Men jeg har simpelthen været næser, og det er jo blevet vildt tungt. Fordi det blev ikke så mange penge, men det blev tungt. Jeg har simpelthen købt 3 mælk. Hvor der er vinter og frost på vej. Jeg drikker altså vildt meget mælk, det gør jeg. Jeg drikker måske 2 liter mælk om dagen, jeg skal til at drikke noget vand. Så må der også med æblejuice, næsten 2 liter, 1,7 liter for 10 kroner. Så har jeg simpelthen købt kakao med, det plejer jeg ikke at købe. Og jeg har købt en kæmpe skikajon til en gave. Min mave kan ikke tåle det, men jeg så må hoppe til at spise det. Og man kan kalde det her Netto Hården, og Netto havde havregryn. 5 kroner per pakke. Ikke fordi man spiser eller sparer så meget. Det koster jo sådan 9 kroner normalt, så og jeg sparer 16 kroner. Men jeg har altså havregryn i forvejen, så der er ingen grund til at begynde at bruge en masse kontanter på ting, der har jeg i forvejen. Men det er jeg altså lige gjort nu. Nu har jeg sgu da været havregryn. Jeg har altså også 2 kilo havregryn der. Og der er også 2 kilo herude. Men jeg har ikke så meget plads mere. Jeg tror, jeg vil starte med at sætte det her mælk her. Nå, jeg skal have juicen ind her. Og kakaomælken. Men der er kartofler, og der er 3 glas brugtårs. Og tænk på, hvor der er også nogle æbler her. Kæve, der må ligge her et eller andet sted her. Og tager en banan ud. Nej, tænk simpelthen på, der er kartofler her. Og tænk simpelthen på, der er også 3 glas brun sovs. Og så kunne jeg simpelthen kunne tage nogle hakkebøffer op her. Til i morgen. Det er 2. Jeg tror, det må være oksehakkebøf. Så er vi simpelthen op, og så starter vi nogle hakkebøffer i morgen. Og nu lægge herop. Så. Og der er kartofler. Så vi skrætter en masse kartofler i morgen, og... Det her kajol, det her kan jeg ikke tåle. Det er 20 kroner, men jeg kender en
ung dame, som har to små brødre. Så skal jeg altså have købt en mere. Og hvor skal de havregrøn være her? Og jeg har simpelthen fundet en mel, og meningen jeg ville bage noget brød eller boller, men den udløber simpelthen den midt i juni, i januar her. Men lad os lægge de fire havregrøn her. Og der er også masser af brunkager. Jeg købte 6 poser brunkager. Og der er også kiks, og der er masser. Jeg skal simpelthen ikke købe mere nu. Og der er også saltstænger. Og tarteletter. Så der ligger altså også 3 poser brunkager herude. Eller 4 poser, 3 poser. Men lad mig lige få det her havregrøn væk, inden de bliver fedtet til i vand. Og nu er der også 2 kilo sukker her. Så der er havregrøn til januar og februar. Og lidt ind i marts, men nu skal jeg så altså købe mere havregrøn. Så. Min taske på plads, og jeg skal huske, at jeg skal have de her 2 poser nede i min forlomme i tasken, så jeg altid har... Så de skal ned i forlommen her på tasken, så jeg altid har 2 nettoposer, så jeg ikke skal bruge 6 kroner på den. Så det vil jeg lige gøre nu. Jeg har en forlomme på min... Jeg er rigtig glad for. Det er en North Face studierygsæk i stor model. Jeg fik for 1050 kroner online i en friluftsbutik. Og der kan være en 17 tommer computer, som jeg har. Jeg har også... jeg tror faktisk, jeg har cover til computer. Jeg har et computer cover. Det ligger faktisk her. Jeg har faktisk lige til at lægge min Acer 17-tommer laptop på vejen ned i. Så den er jeg rigtig glad for. Skal jeg med læsebriller på, men klokken er allerede 2:30 nu. Men klokken er allerede ved at være 2:30, og under time, så er der ved at være mørkt igen. Så det er fint nok, at jeg lige kom ud. Jeg er kommet ned til Furesøen. Og jeg har simpelthen været Netto. Og regningerne er betalt i dag, og jeg skal lige lægge mig. Jeg trænger også til bad igen. Men jeg vil ligge i dag ved at lægge og se Netflix. Det lukker i morgen. Faktisk, ja, det lukker 3. juni, så lukker faktisk morgen midnat. Så jeg faktisk bare se Netflix til morgen midnat. Jeg er ved at se noget, der hedder Black Mirror. På Netflix. Jeg er gået død i, jeg vil sige, Once Upon a Time, sådan en eventyr-tv-serie. Jeg er simpelthen nået til sæson 4, 6. afsnit, men der er simpelthen 22 afsnit hver sæson, så jeg har set 100, og jeg var lidt død i den. Men, god start på 2018 for mig, med min regning er betalt i dag, altså det er jo ikke noget dårligt udgangspunkt. Og jeg valgte simpelthen, jeg ikke drak. Jeg tør simpelthen ikke at drikke, når der er så meget rod med mine penge der. Men når der kommer penge til februar, tror jeg simpelthen, at jeg vil købe mig en Bacardi-rum til samlingen og bruge 90 kroner på det. Eller når der er et godt tilbud. Så, men godt nytår igen og god start på 2018. Og hvis jeg ikke lige optager video, det er simpelthen fordi, der ikke sker så meget i mit liv. Så det er altså lidt svært. Og når der ikke sker noget at optage, altså det, jeg vågner om morgenen, og sker der ikke noget. Men god start på året for mig.
med regninger betaler. I morgen er det onsdag, så er der faktisk 4 uger til lønningsdag. Den onsdag den 29. så. Men jeg er jo oplukket det her. Og godt nytår igen.